var engang to tændstiksmænd, der diskuterede om, hvad en rentabilitetsanalyse var, og om det var det ene eller det andet. Altså, en rentabilitetsanalyse er der omkring indtjeningsevne, du ved. Udregning af indekstallsummer. Det passer altså ikke. Rentabilitetsanalysen handler om kapitaltilpasningsevne og renter. Men hvad tændstiksmændene ikke vidste var, at de begge to var fuldstændig galt på dem. Efter tændstiksmændene havde diskuteret i mange timer, endte det med at blive enige om at være uenige, og derfor tog det på tur og lave mere omkring rentabilitetsanalyse. Se, det er jo Mumifanger. Kom, lad os spørge ham. Han er klog, og han ved helt sikkert, hvad det er. Hej I to. Hvad bringer jer på disse kanter? Vi tænker på, om du ved, hvad rentabilitetsanalyse er. Jo, nu skal I høre. Rentabilitet forstår dens måde. Virksomheden har til evne at forrente den kapital, som er investeret i virksomheden. I ved. Hvis en mand låner en anden mand nogle penge, og så er han god til at få mest muligt ud af de penge. Nå, ligesom du låner penge af mig til segment 2. Det brugte du bare ikke særlig fornuftigt. Ja, så vil analysen nok ikke vise sit bedste tal for dig til segment 2. Nå, nu ved I, hvad rentabilitet er. I skal også lære, hvordan man beregner nøgletallene. Nøgletal? Ja, nøgletal. Der findes blandt andet det, der hedder afkastningskrav, AG, som også bliver kaldt. AG udregnes ved at sige resultat før finansielle omkostninger gange 100 divideret med gennemsnitlige aktiver. AG er evnen til at forrente den samlede kapital. Og så er der OG. OG er en forkortelse af overskudskrav. OG belyser virksomhedens indtjeningsevne, det vil sige at skabe overskud af omsætning. Det er beregnet ved at sige resultat før finansielle omkostninger gange med 100 og divideret med nettoomsætning. Så indtjeningsevnen er en fuldstændig rentabilitetsanalyse? Nej, bestemt ikke. Et andet nøgletal er aktivernes omsætningshastighed, EUR. EUR belyser kapitaltilpasningsevnen. Den bruges også til at forklare udviklingen af AG. Og den bliver beregnet ved at sige nettoomsætning divideret med gennemsnitsaktiver. Men desværre ved jeg ikke mere om nøgletallene, så den kan jeg altså ikke hjælpe jer med. Men det kan jeg. Jeg kan fortælle det. Altså. Så er der altså gældsretten, ikke? Det hedder også aktivitetsforretning. Den viser, hvor meget der i gennemsnit er betalt i renter for lånet kapital. Altså det, man også kalder gæld. Gældsretten, der udregnes på denne her måde. Men siger nemlig finansielle omkostninger gange 100 divideret med gennemsnitlig gæld. Nå på den måde. Hvad er det nu, EKF er for? EKF, det står for egenkapitalforretning. Det viser, hvor meget ejerne i virksomheden får rettet egenkapitalen med. EKF udregnes på den måde, at man siger resultat efter finansielle omkostninger gange 100, og så dividerer man med gennemsnitlig kapital. Man sammenligner EKF med markedsrenten, som ligger på 4-6%. Når man skal se på forskellen mellem AG og gældsretten, så ser vi på modelrenten gennem dynamikken. Jo større positiv rentemarginal virksomheden har, jo mere tjener egenkapitalen frem kapitalen. Men
gennemsnitlig aktivitet. Og reelt kan man sige, at afkastningsgrad, altså AG, kan plusses med rentemarginalen gange 5% givet, og det giver så EKF, altså egenkapitalens forretning. Tak lille Emil. Du var til en stor hjælp. Men hvad skal vi egentlig med nøgletallene? Er du nok til at fortælle, hvordan virksomhedens rentabilitet ser ud? Ja, men altså normalt laver man en analyse af nøgletallene. Derfor tager man gerne udgangspunkt i 1000 regnskabsår, så man kan vurdere udviklingen. Derfor laver man en analyse af nøgletallene. Det er nok rigtig svært helt nær nu, så altså, det kan jeg ikke hjælpe med. Altså. Så er vi videre på tur. Tak for hjælp. Hej. De to tandlægsmænd tog videre på deres eventyr for at finde ud af mere omkring rentabilitetsanalyser. De var begge meget glade for, at de var taget afsted, og de var begyndt at indse, at de begge havde været fuldstændig forkert på dem. Langt om længe mødte de Cirkeline, Ingar og Frederik, som var på tur i deres bil. Men da Cirkeline og Ingar får masser og meget travlt, så stoppede kun Frederik op. Hej gutter, hvad laver I? Vi er på eventyr. Vi skal lave rentabilitetsanalyser, men vi ved endnu ikke, hvordan man analyserer nøgletallene. Ved I ikke engang det, mand? Nej, men jeg troede, at vi snakkede med far og Line, men vi mangler bare lige det sidste for at forstå helt, hvad det her sådan er. Så er det jo godt, I er kommet til en rette mus. Nu skal I bare høre løjer. Og så kan I nok tro, at Frederik ellers skal i gang med at fortælle alt, hvad han vidste om rentabilitetsanalyser. Når man gennemgår nøgletallene, så tager man udgangspunkt i gamle regnskaber. Og så det nye. Med de nye nøgletal, ja? Ud fra tallene skal man kigge på niveau. Og om retningen er positiv eller negativ. Så skal man også huske, at man skal kigge på udviklingshastighed og sammenhængen eller årsagerne. Det skal man gøre for alle nøgletallene. Og til sidst så skal man komme med sådan en lang, kedelig konklusion, du ved, ikke? Og nogle gange så tager det timer at lave det. Og lærerne, de er aldrig tilfredse med det der. Nå, men jeg kan jo lige give jer et eksempel med på vejen. Det kan altså udgangspunkt i afkastningsgraden. Der ved I jo, at han skal ligge over markedsrenten, som er på 4-6%. Så hvis man for eksempel siger, at AG har været på 3% i 2008, og stedet 10% i 2009, og igen til 12% i 2011, så vil jeg altså sige, at niveauet i 2008 er negativt, men er positivt i 2010 og 2011 i forhold til markedsrenten. Udviklingen af tallene er positiv, da man er steget fra 3 til 12% i perioden, og stigningen den er sket markant, så det vil altså sige, at hastigheden den er hurtig. Nu tror jeg forstår det. Ja, det gør jeg i hvert fald. Vi havde jo slet overhovedet ikke ret før, men nu kan vi med 100% sikkerhed fortælle, hvad rentabilitetsanalyser er, og hvad den gør godt for. Tak for hjælpen, Frederik. Nu kan vi endelig komme hjem og få lavet den rentabilitetsanalyse. Tandlægsmændene besluttede sig nu for at gå hjem og komme i gang med den rentabilitetsanalyse, som de skulle lave. Og så var vi lige sådan her, og sådan der. Og så lige sidste håndværk her. Og det var altså eventyret om analyse af rentabilitet. Snip, snap, slå. Nu er den historie ude. Moralen af historien er, man skal altid lytte godt efter sine læger og sine venner. Det kan være, at man er fuldstændig galt på den gang, og så er det altså meget godt, at man lige får repeteret det hele.